Jeg har jo været en del af gadelivet i København siden jeg var en meget, meget ung dreng. Og alt det her, der er blevet snakket om med dark design, det har været med fra starten af, fordi jeg var en af dem, der begyndte at kigge på dark design, da man begyndte at bygge ting om, så det var, at almindelige folk fra gaden, de ikke kunne være der mere. Jeg vil jo godt fortælle om, at noget af det, vi oplevede med dark design, det var for eksempel på stationerne. Der kom vi jo herind på stationerne. Og så blev vi mødt af sådan nogle bænke her. Men det, der var ved de her bænke, det var, at det var faktisk en løsning til at starte med, at folk ikke skulle ligge på bænkene. Hvorfor bygger den, så vi ikke er velkommen? Hvad er begrundelsen for, at man mener, at hjemløse er et problem på bænkene? Det forstår jeg virkelig ikke. Fordi mange af de bænkesover, jeg har kendt, har aldrig været et problem. Tværtimod, de har ruttet op efter sig og klaret sig. Det, der er lidt ved det her, det var, at de der rundbænke, det var nogle af dem, vi har fået. Vi fik flere steder før i tiden. Men da man ligesom fik rundbænkene, så var der også bænke. De stod også op herovre og lidt længere nede, op ad stationen. Men man fjernede faktisk de bænke, der var her, fordi man følte, for mange sad og drak her på de bænke, og det var utrygt, mente man. Men problemet der var, at man flyttede bænke så mange steder rundt om i København, så det blev ikke bare dark design et sted. Det gjorde jo, at folk havde svært til at flytte sig til et nyt sted. Så det blev faktisk sådan en ting, der skete ud over det hele. Det er jo netop, hvorfor laver vi det, så dem, der har mindst i samfundet, der er nu på Lolland med jer, så er det jo klart, så mener centret, at de tjener flere penge ved, at de jager også væk. Og det fordi de skaber en utryghed i området, så vil jeg skide på, om du har lyst til at sove på en bænk. Men det er jo en fejl, fordi måden det går ud på, det er jo at gå ud på at samarbejde. Jo, men igen, altså, der er ikke plads til os. Fordi vi er de små, vi tjener ikke særlig mange penge, vi bruger ikke særlig mange penge. Vi sidder bare i vejen. Men det kan du ikke bruge i forhold til samfundet, fordi design i samfundet skal gå ud på alle. Ja, det ville være rart, hvis det var sådan, men det er jo ikke tilfældet. Nej, men det er det, vi prøver. Det er jo det, vi prøver at sætte fokus på. Ja, og det er da pisse godt. Hov. Her kan du faktisk se det lidt. De der cementstensbænke, de har lavet herinde, som er siddepladser. Førhen, der stod nogle bænke over for hinanden. Og det blev brugt af nogle hjemløse, ved jeg. Jamen, nu er vi jo på Nørreport. Og en stor del af Nørreport. Nu kan du se noget af det, jeg har snakket om før, hvis du vender dig om. Så er de der sten der igen. Rundbænkene bagved dig. Rundbænkene, du ikke kan lægge på. Og hvis vi går en lille smule baglands, du kan lige følge med mig, så noget af det, der også sker, det er jo, at det område, som gadens folk havde i gamle dage, hvor vi kunne lægge os under tagene, det er jo helt tilbage fra før banegården blev bygget om, dengang den er blevet bygget til den nye Nørreport. Der var jo også overlægning herover, og der lå vi jo herinde under. Og det var jo det var et hårdt liv dengang, og vi var mange forskellige mennesker, alkoholikere, misbrugere og alt muligt. Men der blev vi også jagtet væk, og det gjorde vi af daglige vagter.
Og da man så byggede banegården op, jamen så flyttede man alle fornuftige bænke fra selve banegårdsområdet. Efter de har fået lavet metroen, så har de støbt deres forgængere til. Og så bliver det pumpet ud igennem varmluftsystemet ned i metroen. Der må vi ikke være, der må vi ikke sove. Så det vil sige, at man har faktisk lavet dark design ved at pumpe det ud igennem metroen, igennem deres luftsystemer, ned under jorden. Og så må vi ikke opholde os der, hvor det er varmt. Herfra, der blev vi flyttet herop fra, hvor vi sad i gamle dage. Der var en hæk rundt om, hvor vi sad lidt isoleret, men stadigvæk ud mod gaden, så man kunne se os. Vi havde et toilet op i den anden ende. Det er også blevet fjernet, og vores kastanjetræ er også blevet fjernet og sådan noget der. Men det var der, hvor vi ligesom holdt til. Så flyttede man os herned, hvor vi kommer ned nu. Det kalder vi Hundebrutten, fordi det var det gamle hundelufterareal. Og der satte man faktisk de folk, som sad heroppe i gamle dage, der satte man dem derned. Og man kom ikke med nogen løsning, og vi sidder stadigvæk dernede i dag, og det er 12 år efter, 10 år efter, ikke? Vi ses, mand. Men op fra Enghave-plads, hvor vi sad i gamle dage, med, hvor der var hække deroppe, det hele har man fjernet deroppe i dag, ikke også? Så det vil sige, at hele pladsen den er åben, men halvdelen af pladsen den er mørk om aftenen. Det samme hernede, det er blevet mørkt om aftenen, og det gør det mere utrygt, end det var i gamle dage, hvor man ligesom havde nogle lyskilder. Det får mig da til at føle mig mere udsat, når jeg er i de områder. Altså, hvor jeg normalt har følt mig tryg, så får det mig jo til at føle mig mere udsat, end jeg egentlig er. I de områder, hvor det er, at vi har siddet i 20-30 år. Ikke? Og jeg tror jo ikke, at der er nogen af os, der egentlig synes, at det er rart at blive flyttet. Men jeg tror, at de fleste af os kan godt forstå det, hvis man kommer med en fornuftig løsning. At folk på gaden, vi går jo ikke til lokal- og socialmøder og alt muligt socialstyrelser og lokalforeninger og alt muligt. Altså, vi har jo bare kommet i det område, vi har gjort i mange år. Og derfor så er det tit og ofte andre folk, der tager bestemmelser over, hvad der sker i de områder, hvor folk har siddet på bænke i 30 år. Så puster man varmen ud højere op, og det gør lidt, at folk ikke sidder og holder varmen her. Det er måske godt på en måde i forhold til det hovedbanegården, men det er også skidt på den måde, at folk, der holdt varmen om vinteren, når det er rigtig koldt, jamen de kunne ikke være her mere. Hvordan man gjorde med at flytte ting, så de ikke varmede folk, som stod her. Der kan du se rillerne. Der kan du se dem. Men nu kan du se, nu har de lavet det sådan, og de har jo lavet det et eller andet. Det her, det er de pæne. Vi har nogen med pigge på, der går opad. Det her er de pænere. Det man har gjort, det er, man har sat, det har I jo set, man kan se det derovre. Man har sat nogle riller op, der gør, at vi ikke kan sidde på dem. Altså, det har været brugt til mange ting. Ikke kun at varme sig selv, men også at varme sine ting. Det har været brugt til at sove på, når det har været kolde nætter. Vi har næsten ikke nogen varmesteder i dag, hvor vi kan sætte os på den måde. Ikke med varmeblæsning på den måde. Det har vi næsten ikke.